Nå, vi står ude i Anchor Gym med... Skal du sige dit navn? Hvorfor skal... Det er sgu den, der skal til. Du skal også være med. Laura, Victoria. Kim. Og i dag, der skal vi lave en vlog. Og vi starter med, at vi har booket rygburet. Herude i Anchor, der booker man et træningsbur en time. Så vi skal se, hvad man kan nå at træne af ryg på en time. Så det kommer til at være starten. Derefter kommer der noget lækkert spørgerunde og en masse andet lækkert vlog. Så bare glæd jer. Hvad glæder du dig mest til i dag? Træne ryggen. Vi er fedt. Ikke frokosten? Jo, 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 mest frokosten. Jeg har en sports på, og så har jeg en Dove på. Og så har jeg også et træningstøj, og så har jeg min kæmpe Michelin-jakke. Det er fandme også koldt. Wow! Den er så hård. Er den tung? Ja. Okay. Øj, hvor hun stærk, mand. Shit, mand. Skal du mærke det her? Ja. Ja, det er Hercules. Salat med proteins. Hvad skal der med i? Der skal jalapenos. Og chili. Og jalapenos. Chili. Salat og dressing og ting, altså. Helt standard. Kedeligt. Det sidder salat der. Ja, tak. Skal der være pasta i? Ja, det skal der. Det skal være den hernede, der ikke er noget på. Jamen, velkommen til min hyggen. I har været her før. Hvis det har noget frokost med, så skal vi lige holde et lille møde, og så har I stillet masse spørgsmål til pigerne omkring masse træning og forløb osv. Så tager vi de 10 bedste, og så svarer vi på dem her i løbet af resten af videoen. Så vi laver lidt Q&A her til sidst, og så er der bare hyggestemning herfra. Nå, så har vi fået kastet noget mad i hovedet, og pigerne har fået en masse fede spørgsmål inde på Instagram, som der er folk, der har stillet. Så jeg tænkte lige, at vi vil tage en top 10 af de fedeste. Er det nødvendigt med pausedag for al træning, når man kører 3 split? Som udgangspunkt er det en rigtig god idé, at du holder en pausedag, fordi du også skal kunne restituere fra det. Så det vil jeg umiddelbart anbefale alle, at de forholder en pausedag. Jeg har også lidt med den der tilgang, at når du har et split, der er delt så meget ud, hvis du stiger i muskelmasse, hvis du stiger i styrke, hvis du kan mærke, at du er klar og giver den gas, og hele tiden har fremgang, så don't fix it, for det er broke. Men de fleste kører 6 træningsdage om ugen, så holder de en lille dag, så kører de en uge mere rent praktisk også for at sætte det op. Hvis du brænder dig selv ud på et par uger, så hjælper det ikke rigtig noget, så kan det godt være, at det er fedt, mens du gør det, men hvis det betyder, at du ikke kan træne sygt meget efterfølgende, så er det bedre, at du lige holder en lille dag. Hvordan opbygger man muskelmasse samt smider fedt? Og muskelmasse kommer jo i, at man stimulerer kroppen til at bygge muskler ved at træne, og så man får nok protein og nok kalorier. Og smide fedt kommer oftest ved at være et kalorieunderskud, så kroppen har en grund til at smide fedt. Det er jo 2 forskellige processer, der helt lort, der foregår inde i cellen, som udgangspunkt ikke så meget med hinanden at gøre. Den ene, det er beta-oxidation af fedt, og den anden, det er muskelhypotrofi. Muskelproteinsyntese, hvis vi går helt ned i IM2-modellen. Den bliver rigtig nøjet, den skal vi ikke redegøre for nu. Der kommer en læringsvideo om det. Man skal forklare det helt lavpraktisk. Så jo mere træner du er, jo mere erfaring du har med træning, og jo mindre fedtmasse du har, jo mindre er det muligt at bygge muskelmasse og smide fedt samtidig. Det modsatte scenarie, det er, hvis du er helt grøn, og du har 5 kg fedt for meget, så kan noget af den energi fra din fedtlager bruges til at opbygge muskelmasse med, sådan at du kan forbruge fedtmasse, samtidig med at du kan opbygge muskelmasse. Men som sagt, det er, hvis du er nybegynder, og hvis du er meget overvægtig, jo mere overvægtig du er, jo mere kan det lade sig gøre. Hvad var jeres mål til at starte med at stoppe fitness? Ja, mit mål det var nok at komme i bedre form, og så også få bygget en masse muskler op, og så få sådan, altså den der time glasform, man gerne vil have. Ja, altså mit mål det var nok sådan at ændre lidt på min spisevane, altså mængdemæssigt, så jeg ikke spiser for meget, altså portionen. Ja. Så man også spiser én portion og holder sig til det. Ja. Og så måske bruger nogle lidt mere alternative opskrifter til stadigvæk at få den samme sådan pain tilfredsstillet. Fordi jeg elsker sådan måltider så meget. Ja. Og så nok også bare sådan at smide det der fedt, så man sådan, altså man føler sig virkelig tilpas i egen krop. Hvor mange kalorier jeg spiser I om dagen? Hvis jeg har min ligevægt, så skal jeg spise de der 2.400 kalorier om dagen. Men hvis jeg så gerne vil tabe noget fedt og samtidig opbygge muskelmasse, så skal jeg ligge på omkring de der 1.500 kalorier om dagen. Og det kan man snilt, fordi at jeg spiser for eksempel ikke så mange mellemmåltider, men sådan hellere sådan større måltider, det er mere den måde jeg spiser på. 500 til frokost eller 400, og så sådan rigtig meget aftensmad, så de der 500-600 der. Der er 500-600 rigtig meget aftensmad. For jer er det jo. For os er det fint, så man mæt.
hvor meget er det, er det ikke nogenlunde det samme, jeg skal spise om dagen? Hvor mange kalorier spiser du? Der sparer jeg de kalorier. Jamen, jeg er lige gået i gang med at trimme stille og roligt ned. Jeg ligger lige omkring 3.500. Jeg er ikke begyndt at tælle helt firkantet nu. Når jeg begynder ikke at få gode resultater hver uge, så begynder jeg at tælle, og så skræller jeg ned fra omkring 3.000, og så skærer jeg lidt af i løbet alt efter, hvordan jeg udvikler mig. Jeg aner ikke, hvor mange kalorier jeg spiser. Vi har også et estimat i hovedet omkring 3.500. Min måde at gøre det på, det er, jeg tæller sgu ikke særlig meget kalorier. Jeg går ikke særlig meget op i at tælle kalorier. Jeg går mere op i at få cirka min makro i form af protein. Og så min måde at skrælle ned på, når det er, det er at skære ned på mængden af junk og snack. Hvor længe har du trænet? Jeg har trænet 11 år, 22. februar i år. Jeg startede 22. februar 2010 med min ven Steffen i Dansk Fitness Vordingborg. Ja, jeg har trænet i 7,5 år nu. Jeg startede i Skovskov Motionscenter. Hvor det? Skovskov? Nordjylland. I Nordjylland. Nå, ja. Det er cirka en by, der minder mest om en vej. Og så er der nogle sideveje på den vej. Flække. Ja, det er en rigtig lille flæk. Så trænede jeg dernede. Ja. Så det var fint. Det var egentlig bare, hvis I tak, fordi I gad at se med i den her video også. Det var pisse fedt, og vi havde været skide nok at have Laura og Victoria med. Ja. Håber, I skal deltage i vores challenge. Lige præcis, lige præcis. Det der blev sagt. I har været sindssygt glade for alle de andre videoer med dem. Så hvis I synes, det er fedt fremadrettet, at vi skal lave flere videoer sammen med Laura og Victoria, så husk at gå ned og like. Husk at gå ned og kommentere, hvad vi skal lave næste gang. Og subscribe til kanalen. Det motiverer også sindssygt meget til at lave fedt content med jer. Så bare vil jeg sige farvel, og tak for denne gang.